Jeg vil gerne vise, hvordan man kan bruge punktfiltre i AutoCAD til at redigere sine objekter. Nu gør vi det på den helt enkle måde her i starten. For eksempel, der er et skab her. Lad os tænke os, at vi gerne vil lave en køkkenø herude i midten, hvor det skal være sådan et skab som det her. Vi kan lave en kopi. Sådan der. Og hvor det skal vende rigtigt, så kan vi lige rotere det 180 grader. Det gør vi ved hjælp af Creep-editoren. Sådan der. Nu vil jeg godt have det her skab til at flugte med de to skab der, så den kant, den ligger samme sted der, og den kant, der ligger her, hjørnet, der ligger her, det skal starte samme sted som det hjørne, der ligger der, for eksempel. Så move. Og så kan jeg sige, at jeg vil godt have det til en x, så taster jeg punktum x, og siger, at det er det punkt der skal repræsentere x-aksen. Så spørger den hernede, at jeg har brug for y og z-aksen, og y og z, de repræsenterer det her. Resultatet er, at skabet flytter hen, hvor x-aksen passer med det der, og y og z passer med det her. Jeg kan også kopiere en gang til. Oppe. Når jeg starter derfra, så vil jeg have det til at stå, sådan så det flugter med den der. Så siger jeg punktum x. Derhen til, og så klikker jeg bare, nu efter at jeg har auto på, så bliver y og z, det bliver det samme, så jeg kan bare klikke herude. Og så er det ellers også placeret i samme sted. Jeg kunne også bare for illustrations skyld forestille os, at der skulle stå en søjle midt imellem de her to skabe. Og hvad så, hvis for eksempel det her skab, det er lidt dybere end det andet af en eller anden årsag? Det kunne være, at vi kunne stretche det her, og så kan vi stretche det ned, så det er lige så dybt som det skab her. Og så siger jeg punktum y, og så vælger jeg det der, og så trækker jeg derned. Det var y-filtret, jeg brugte her. Godt, men jeg vil godt have en rund søjle til at stå lige præcis midt ud for der, og så midt imellem de to skabe der. Vi tegner en cirkel, og så siger jeg y-koordinaten. Den er midtpunkt af den der. X-koordinaten, det er M2P, altså midtpunkt imellem to punkter der. Så får jeg altså min søjle tegnet herinde, og den kan så have en eller anden form for radius. Nu kan vi også tænke os, at vi godt vil have det hele tegnet op i 3D. Så vi laver lige en orbit her. Sådan der. Så kan vi lave en extrusion. Extrude, ja. Og vi extruder lige bare nogle af skabene. Og de er, hvad skal vi sige, 700 høje. De skal alle sammen så også flyttes en lille smule op, fordi der er også en sokkel på dem. Så vi flytter dem her. Så er dem der, tager det her med, sådan der. Så flytter vi dem 200 mm her, og det gør vi ved hjælp af displacement. Så vi taster bare 0,0,200. Enter og enter. Så er det flyttet 200 mm op. Nu vil vi godt tegne et rektangel på gulvet, som svarer til det her skab her. Men hvis jeg bare tegner et rektangel her, så kommer det jo ikke til at ligge i 0,0. For eksempel, det kan jeg bruge, hvis jeg klikker på ID for punktet, så kan jeg så se, at punktet, det har en sætværdi, som vi kan se hernede på 200. Men jeg kan tegne en polylinje, eller et rektangel. Altså et rektangel er jo en polylinje. Det kan jeg gøre med kommandoen rektangel. Og så kan jeg sige punktum z af 0,0,0 for eksempel, eller den der, den ved jeg også, den ligger i 0,0,0. Okay, så beder den om et xy, det gør den hernede. Så tegner vi bare der og der. Resultatet er, at jeg får tegnet et rektangel via skabet her, men nede på gulvet.
så kan jeg, hvis jeg godt vil bruge det her rektangle til at markere en sokkel, så kan jeg trække det et eller andet antal millimeter tilbage, 60 mm for eksempel. Og efter jeg kan bruge min extrude, så ekstruderer det 20 cm. Okay, vi bliver lidt i 3D-verdenen. Så deler vi lige op. Viewports, vi deler lige viewet op i 2. Sådan her, hvor det ene view, det er planbilledet, og det andet, det beholder vi så som det her tredimensionelle view. Hvis jeg nu vil arbejde, og det her over, det er bare for at vise, hvad der sker i 3D. Hvis jeg nu vil arbejde i det her i plan view, og jeg har sådan nogle 3D-objekter, så når jeg tegner en linje, så kan jeg tegne derfra og dertil for eksempel. Men det var jo i virkeligheden ikke det, jeg ville, fordi hvis jeg går over her og ser ID på punktet, så kan jeg se, at jeg har tegnet i niveauet, hvor sæt er 200, det vil sige, at jeg ikke tegnet på gulvplanen. Så jeg kan ikke rigtig, hvis jeg vil tegne noget i gulvplanet, så kan jeg ikke bruge de her skabe umiddelbart til at snappe efter. Lad os forestille os, at vi vil tegne et skab herover. Og det gør vi så ved hjælp af en linje, som vi vil tegne herfra og hertil. Det er ikke helt vinkelret, men det går endda. Så tegner vi tilbage her. Sådan der. Hvad har vi fået ud af det? Vi har fået faktisk, i 3D har vi fået noget mærkeligt ud af det. Nemlig, at nogle af linjerne her, de faktisk ikke ligger korrekt i rummet. Og nu, for at lave en extrusion, så vil vi godt lige lave det her om til en polylinje. Vi siger polyedit og siger yes til det her. Og så tager vi join, og joiner vi alt det her, de der linjer der. Hvad får vi ud af det? Det får vi ikke så meget ud af, fordi de her linjer, de ikke ligger i samme plan. Hvis vi derimod gør det, så kommer lige til at tegne den væk, sådan, den i jorden igen. Hvis vi derimod gør det, at vi siger, at vi vil godt tegne i et plan, som vi ved, hvad er. For eksempel i 0,0,0, eller vores sæt er 0. Så kan vi tegne vores linjer her fra lejen her 600, 600 og så tilbage igen, og så virkelig nu det her selvfølgelig en rigtig dårlig måde at gøre det på, men bare for illustrationens skyld, så vi undgår det her, og så siger vi rectangle i stedet for, så siger vi 600,600. Jeg prøver lige en gang til, det tror jeg ikke lige. Sådan der. Snabelag 600 eller minus 600. Så bliver det rigtigt. Den anden, den tegnede oveni her. Så den sletter vi lige. Så vil jeg godt flytte den her. Det kan jeg gøre på flere måder. Jeg siger move. Og så kan jeg flytte det op. Problemet er, at man kan risikere, at den snapper til den øvre der. Hvis det var, at man vil være sikker på, hvor højt den snapper op, ja, så kan man jo i stedet for at gøre det, jeg undrer lige det her, sådan der, så kan jeg sige move den der, derfra til sætværdien af den der. Så kan jeg enten flytte den hen til, eller jeg kan den stå ved at taste et snabelag, hvis jeg har lyst til det. Snabelag, det var det. Snabelag, det virkede ikke lige. Prøv lige igen. Move.
derfra til Z-værdien af den der, og vi bruger den samme værdi som xy-værdi. Så har vi lavet noget, vi kan lave en extrude på. Extrude den der, og vi kan extrudere op til den der. Extrude, sådan der, og så derop til. Så. En anden måde, man kan arbejde med punkter på en nem måde, det er den her måde, som jeg viser nu. Vi sletter lige de der skaber der. Lad os sige, at der er en væg her. Jeg afslutter lige den her væg her. Sådan der. Så vil vi lave et skab, der sidder inde til væggen, men det sidder 10 cm inden fra væggen her. Så kunne vi sige rig. Vi tager bare et rektangel her. Så holder jeg musen stille over det her. Fører musen op. 100. Så kan jeg ellers med min snabel markere 600,600. Prøv lige igen. Rektangel. Her. Så går vi lige op. 100. Hvorefter vi kan til 600. Altså snabel-a 600,600. Så får vi et skab, der ligger lige præcis, det kan vi bekræfte ved at måle på det, lige præcis 100 mm fra vægenden, uden at vi behøver først at tegne skab, og så derefter flytte. Så vidt punktfiltre. Jeg håber, det var noget værd, og jeg vender tilbage i næste uge med en ny lille tutorial.